Goddag, mit navn er Christian Prins. Jeg kommer fra Danva. Jeg vil gerne forklare jer lidt om Danvas Basic-side. På Danvas Basic-side kan du indlæse oplysninger til Danvas benchmarking og vandstatistik, udtrække oplysninger til egen analyse eller finde rapporter fra Danva. Adressen er www.basic.dk, og siden er bygget op, sådan at der er en række menupunkter her til venstre, hvor du kan komme ind og læse nærmere om Basic, se rapporter og indberette spildevandsoplysninger og vandforsyningsoplysninger, og for eksempel også udtrække data. Jeg prøver lige at lave dataudtræk. Når man skal udtrække oplysninger, skal man igennem 3 trin. Første trin er at vælge, hvilken dataudtrækstype man er interesseret i. Det kan være svardata fra forsyningerne eller nøgletal om forsyningerne. Så kan man igen også vælge, om det skal være spildevandsforsyninger eller vandforsyninger. Vi vælger spildevand. Og til sidst i trin 1 skal man vælge perioden, som ens dataudtræk skal dække. Man kan vælge perioden fra 2007 til 2009. Vi går videre. I trin 2 skal man vælge, hvilken kategori af spørgsmål man gerne vil have svar på. Det kan være stamdata om de forskellige forsyninger, eller spørgsmål omkring økonomi, miljø, kvalitet osv. Man vælger en kategori og trykker den over. Så kommer den frem i denne kolonne, og vi kan gå videre. Man kan sagtens vælge flere typer af spørgsmålskategorier. Men vi vælger at gå videre med denne ene. I det sidste trin af dataudtrækket skal man vælge, hvilke forsyninger der skal være med i dataudtrækket. Man kan vælge alle forsyninger ved at trykke på den dobbeltpil, eller du kan vælge de enkelte forsyninger, som du ønsker at have med. Når du har valgt de forsyninger, du gerne vil have, kan du vælge at gemme dit valg af forsyninger, som du kan loade ind senere. Når du har valgt de ønskede forsyninger, trykker du på udtræk data, og så får du dataudtrækket sendt til din computer som en Excel-fil. God fornøjelse.